et super nemt og sødt og sjovt trick, det er at lære hund at give pote. Og det man gør, når man får hunden til at give pote eller lærer hunden at give pote, det er, at man ligesom bruger den naturlige adfærd, som kommandusen viser lige nu, hvor hunden kan se og eller lugte, at jeg har noget rigtig lækkert, men den kan ikke komme til det. Så bliver den en lille smule frustreret, og så sker der det, den automatisk vil prøve at få fat i det med poterne. I det hunden gør det, så åbner jeg hånden og lader hunden få belønning. Så jeg lukker hånden, hunden kan ikke komme til det, åbner den, når jeg får poten, og hunden får belønning. Dygtig. Når så min hund kan det, så begynder jeg at sætte en kommando på. Så jeg fx siger poten, ja rigtigt, poten, rigtigt, poten, poten, super. Og så kan det være på et tidspunkt, at jeg godt kunne tænke mig, at poten ikke altid kommer på min hånd. Det er næste skridt i det, så jeg prøver at være hurtig til at belønne poten. Dygtig poten. Selv små poteløft, uden at hunden rører min hånd. Dygtig poten. Yes. Poten. Yes. Poten. Dygtig poten. Poten. Ja. Du er hurtigere end mig. Poten. Yes. Nej. Og så hvis hunden tænker sådan, at jeg ved ikke, hvad der skal, og bliver lidt frustreret, så kan den sagtens begynde at tilbyde noget andet, som den kan i forvejen. Poten. Yes. Super. Poten. Yes. Super. Jeg skal være hurtig for ikke at blive dasket til. Super. Poten. Yes. Super. Poten. Wow. Dygtig. Det er et trick, der er meget hurtigere at indlære, så på 2-3 træningspasser har man hund, der har en grundforståelse for det. Og så kan man videreudvikle til, at det fx kan være den ene pote og den anden pote, at den kan sidde pænt, mens den gør det, og alle mulige andre sjove tricks. Men det er et super sjovt og nemt trick. Du fjollede.